Organiser påklædningen af børn i små grupper. Ja, nemlig. Rigtig godt. Så er der ro og tid til at guide børnene til påklædning. Du kan da selv. Det er så flot. Lad de store børn starte først. Når du er i garderoben med en gruppe børn, er det en god idé at holde fokus på børnenes motorik og dine gode arbejdsstillinger. Når børnene selv maser med påklædning, trænes for eksempel øje-hånd-koordination, finmotorik, opgaveløsning og mestring af situationen. Det at motivere barnet til de daglige gøremål, som påklædning, kan kræve, at du sidder på hænderne. Ved ikke at overhjælpe, udfordrer du barnet og øger dit selvværd.